Jeg hedder som sagt Chris Fetter, og jeg er sammen med min forretningspartner Paul Erik Pedersen, indehaver af firmaet Gas2Move. Og den eneste opgave, vi har, det er sådan set at hjælpe branchen med at promovere biogas til transport, og det er derfor, vi er her i dag. Der har vi haft særlig fokus på energi og miljø som et særligt indsatsområde. Det har vi haft for at bidrage til den grønne omstilling og for at medvirke til erhvervsvækst og nye arbejdspladser. Det er lykkedes at sænke drivhusgasudledningen fra Danmark ganske betydeligt i de seneste år. Men den reduktion er ikke sket i transportsektoren. Tværtimod har udledningen fra transport været stigende, og nu står transportsektoren alene for en tredjedel af vores samlede udledning. Vi har givet mulighed for, at man kan bruge biogas til transport. Og fra 1. juli af, der er der også mulighed for at få støtte til det. Skal vi have nedbringet udledningerne af CO2, ikke mindst i den tunge transport, så er biogas et rigtig vigtigt alternativ. Fordi det, der ligesom er aftalt, det er, at jeg giver et oplæg til diskussion. Og jeg kan se, at Jesper har været ved at lege med nogle af tingene, nogle af de elementer, der er i den her præsentation til interaktion her, og diskutere, hvad er det for noget. Fordi der er 2 studerende fra Aarhus Universitet her i Herning. Jeg kommer fra Skive Kommune og hedder Teresa. Og i Skive Kommune har vi arbejdet med gas til transport i 3 år nu. Og vi er ved at have nogle rigtig gode erfaringer omkring biogas og implementering af biogas i Skive. Og det betyder faktisk, at nu har direktionen sagt, at de skal til at kigge på deres befordringsgodtgørelse. Så det kan egentlig gøre, altså nogle gange der befordringsgodtgørelse, nogle gange så faktisk investerer i 15, 20, 30 biler måske, og det man betaler til det. Og der skal vi jo egentlig så begynde at sige, at det er det, vi vil gøre.